Hej Louise. Jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål omkring diabetes. Og så vil jeg spørge dig om, hvordan du reagerede, da du fik at vide, at du havde diabetes. Altså, det var ikke det helt store, fordi jeg havde en byld i pupillen, og den skulle ligesom være fjernet, så det var ikke helt det store, fordi min far havde det også, så. Så vil jeg også gerne spørge dig om, hvordan det er at have diabetes. Altså, jeg lægger ikke rigtig mærke til det, fordi jeg har sådan vendet mig til det. Man skal bare vende sig til ikke at spise ting med meget sukker, og så købe noget fedtfattig mad. Har du ændret spisevaner, efter du fik konstateret diabetes? Ja, jeg spiser mere fedtfattig mad, end jeg gjorde førhen. Hvordan har din omgangskreds reageret over for din diabetes? Min familie, de ser ikke rigtig det store til det, men selvfølgelig de tager hensyn til mig til fødselsdag og sådan noget, med at de køber for eksempel noget drikkes uden sukker. Altså, jeg ser ikke så meget over det. Jeg tænker bare selv på, at jeg ikke skal spise det med meget sukkerindhold. Vidste du, hvad diabetes var, før du fik det? Ja, altså, jeg kendte godt lidt til diabetes, fordi min far jo også havde haft det. Men altså, jeg vidste jo ikke alt. Jeg vidste de grundlæggende ting, at der var 2 typer. Motionerer du på nogen måde? Altså, jeg cykler rundt om noget, jeg kan om morgenen, når det er vejr til det. Det svarer til cirka 3 km. Tak for din tid, Louise, og fortsat god dag.